det kan du bare lige gøre. Okay, her har vi Trine. Hun har fundet en snegl, som hun har taget med fingrene. Ej. Og nu slår hun den anden ihjel. Der er 3 snegle. Ad, hvor er de klamme. Dem tager vi med. Ja, og så har vi en edderkop, vi har lukket inde. Ja, den er der. Okay, det var 4 dyr. Vi skal have 1 dyr mere. Okay, jeg filmer lige om. Ej, jeg er blevet beskidt. Nej, okay, en snegl tæller måske kun for 1. Okay, vi er enige om, at det hernede, det er cirka 3 meter. Og så 2 meter op. Så må vi også godt have flyvende dyr i princippet. Ja, vi kan bare tage her fra bredden også, jo. Men nu ser vi lige, hvad jeg har fundet her. En masse ulækkert vand og lugter. Ej. Men der er sådan nogle... Hvad er det? Hvad er det? Ej, ad! Ja, den skal vi have med. Ja. Den kan lige lidt mere på dine fingre. Okay, jeg prøver lige at gå ned og se, om jeg kan filme nogle flyvende. Men vi kan jo ikke fange et flyvende dyr. Ej, der sidder en der, var. Den der lys hvide en.